Når det virkelig gælder, så gør jeg det, men slap af, jeg bliver hovedet ude. Nu står vi her i Brøndshøj, og Tommy han er fuld sving med at male. Hvorfor maler du nu? Du har siddet og tusset hele dagen. Har du stadig energi til det? Ja, men nogle gange så er man bare helt vildt inspireret, også selv efter en lang arbejdsdag. Så var det lige måske for at brænde det sidste af det. Så skal der lige males. Så bliver der lige malet en lille smule. Fedt. Hvor mange timer regner du med, at du skal bruge på det her værk? Jeg kommer til at bruge mange timer. Fordi nogle gange så er man ikke helt tilfreds, og det kan også godt være, at jeg laver det hele om lige pludselig, og det bliver bare noget helt andet måske. Så det kan jeg ikke sige, hvor lang tid det skal bruge. Og vi kan roligt sige, at Tommy han står her i det kreative hjørne i Brøndshøj Shoppen. Fedt.